Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Vi har fået det her panel, som er et stykke stof, der er fortrykt med en bondegård og en masse søde dyr. Heste, grise, får, en traktor og et hus, en bondegårdshus, man kan sy, som kan åbnes op med tryklåse. Et fantastisk sjovt projekt, og man bliver guidet igennem med en fin vejledning her, hvordan man gør det. Super sjov opgave at lave noget lækkert legetøj til de små. Prøv lige at se videoen, der kommer her. Den er bare sød. Thank you.